i forhold til de her to typer, når vi snakker vores psykologiske IS-profil. Så vil det være sådan, at ved den introverterede type, der har vi en meget lille afstand fra pupillen og ud til ringen for selvudtryk. Altså, det mentale område fylder ikke ret meget i iris, og derfor vil personen ofte være introverteret, altså holde sit indre liv for sig selv. Når man spørger den her introverterede person omkring det indre liv, så vil det typisk ikke komme så mange tilbagereaktioner, så mange refleksioner. Dels måske fordi det ikke er der, de helt lever, og måske også fordi, at det har de ikke brug for at delagtiggøre andre i. Modsat den ekstroverterede, hvor afstanden fra pupillen og ud til ringen for selvudtryk fylder meget i iris. Så det mentale område fylder meget i øjet, og dermed vil det være det område, hvor personen har brug for at leve i, og brug for at delagtiggøre andre i. Det er det vigtigste tegn i forhold til at være introvert og ekstrovert. Jeg plejer at sige, at den del, som ligesom ligger en persons introverterede jeg sammen, er de tre ting, der ligger hernede, og her fylder ringen afstanden for udtrykket fra pupillen ud til udtryksranden. Det fylder 60%, altså 60% af det at være introvert. Det drejer sig om, hvor stor en afstand der er fra pupillen til udtryksranden, og det samme selvfølgelig i den ekstroverte type. Jo større afstanden er, så fylder det 60, altså 60% af hele delen af at være ekstrovert. De andre to dele, som af den introverte kommer op på de 100%, det er først, at der er mørkt inde imellem pupillen og udtryksranden, altså der er mørkt i den mentale zone. Den bliver gemt. I husker farveaflejringen gemmer delen af personligheden, så her gemmer man også den her del. Og det er så yderligere 20% eller yderligere 20%, så vi er nu oppe på 80% introvert eller 80% introvert. Og den sidste del er den lille pupil, som også er et billede på, at man er indadvendt. Så nu har vi 60% på afstanden, 20% på den mørke, altså 20%, og de sidste 20% eller 20% på størrelsen af pupillen. Så har man en helt lille pupil, der er mørkt rundt omkring pupillen, og afstanden fra pupillen til ringen for selvudtryk er meget lille, så er man primært introverteret. De to typer, juvel og strøm, er mere introverteret i deres grundtype, da det er mere et spørgsmål om kontrol i juvel, og strøm det er at mærke indeni, en modsat blomst og action, som er mere ekstroverteret, mere udadrettet i deres energi og deres fiber. Ved den ekstroverterede type fylder det også 60, altså 60% afstanden fra pupillen ud til ringen for selvudtryk. Her vil det også være sådan, at hvis der så er lyst mellem udtryksranden og pupillen, jamen så giver det yderligere 20, altså 20% i forhold til at være ekstroverteret, altså at delagtiggøre andre i indre liv. Og den sidste del, den store pupil, som er den udadvendte personlighed, vil så give de sidste 20%, de sidste 20%, for at nu har vi en næsten aktiv, udadrettet, ekstroverteret person med en stor pupil, lyst rundt omkring pupillen i den mentale zone, og afstanden fra pupillen ud til ringen for selvudtryk er også stort, så her har vi et meget ekstroverteret menneske ud fra IS.